Velkommen til Fuld Fart Frem. 4 drenge smutter afsted på en lille tur, 3,5 måneder til Sydøstasien. Vi skal forbi 7 forskellige lande. Det kommer til at blive fucking fedt, så følg med. Mit navn det er Victor. Mit navn det er Julius. Mit navn er Tobias. Aske. Jalla. Følg med. Jalla. Det bliver Fuld Fart Frem. Men inden vi overhovedet nåede at sætte os op i flyveren fra Kastrup Lufthavn som nye World Explorers, skulle vi da ikke komme igennem helt fejlfrit. Vi har en kedelig opdel, eller ja. Men han har lagt en høne, som hønen gjorde. Jo. Hvor var det hønen gjorde det? Han har reddet nogle sider ud af sin, eller hans kat har åbenbart spist nogle sider i hans pas. Så det er åbenbart ugyldigt. Men vi er kommet igennem første step, men nu er der bare lige 15-20 andre sider, vi skal igennem også. 7 lande mere. Så nu må vi se, om jeg kommer ind i Singapore. Så er det godt. Vi skal til at bruge et flyet her om ikke så længe. Det koster mange penge. Så med det i mente sætter vi kurs mod vores første destination, som er Singapore. Så er vi på vej til Singapore, og det kommer til at sige Hey guide, hvad har vi på programmet i morgen? Jamen, vi skal se Formel 1. Tårler ikke lige spise. I don't understand. We are going to go to Singapore and watch Formula 1. Tomorrow? Oh, it's 30. Oh, okay. I forgot. Because we're going to watch practice on Friday. Yes. Qualify on Saturday and race on Sunday. So nice program you have made for us. Yeah, thank you, brother. So good. Så er der skud, så vi er ved at lande, forhåbentlig 7-9-13, ikke? Ja. Men landingsbanen den ligger der, så er vi klar til at tage til Singapore og se noget Formel 1. Udover det, så er der også lige en del koncerter. Der spiller Marshmello, Kid Leroy, Westlife, Green Day, Black Eyed Peas. Det skal vi også lige ned og se. Der er nok at lave. Der er nok at lave. Det var en hård tur. Ja. Lang tur. Det har været Klims længste tur nogensinde i flyveren. Der er aldrig været så langt i tur i flyveren. Vi har 2 rekorder, der er blevet sat i dag. Hold derop. Det er imponerende. Det er vildt. Kom så. Du har den. Touchdown. Smooth landing. Lækker landing. Very nice. Vi er i Singapore. Velkommen til Malaysia. Malaysia. Så er vi sgu ankommet på Los Hostel i Singapore. Vi har lige fået sådan en lille, fin gåseng her. Så Jula og Darsen dernede. Så ligger jeg heroppe. Og nu tænker I nok, jeg ligger heroppe alene. Det er simpelthen fordi, at Clem, han er ikke kommet igennem lufthavnen i Singapore. Der var nogle problemer med hans pas, så han er blevet sendt hjem tilbage til Danmark. Og så må han meet op med os nu, når vi lander i Kambodja næste gang. Vi så mødes med ham der. Men umiddelbart så er det bare os 3 lige nu. Så bliver jeg også 3, der ser Formel 1. Og så har vi fået de her lækre senge. Ja, sindssygt nice. Og derinde lige der ligger også nogen. Jeg tror dem der ejer hotellet, der står derinde. Det kan godt være. Jeg er ikke sikker på det. Nu skal vi lige have pakket ud. Skal vi lige have taget et bad. Ud og explore byen. Slappe ud. Finde noget mad. Få noget aftensmad. Så er det her, vi bruger de næste 4 nætter. Vi har lige fået SIM-kort i vores mobilos. Det vil sige 100 GB data til promis her, og til promis her, og til promis her. Det vil sige porno. Det var ikke... Vi kan skrive hjem til vores forældre hele natten og sige, at vi savner dem allerede og alt sådan noget. Men det er ikke så meget det, vi skal snakke om i dag. Vi er på vej for at hæve nogle kontanter, fordi at der hvor vi skal spise, der tager de kun kontanter. Så skal jeg have nogle kontanter. Ja, så vi skal lige finde en maskine. Ja. Så vi går egentlig bare. Vi har lige snakket med vores 7-Eleven mand, bedste brother allerede. Han har hjulpet os i dag rigtig meget. Så ja, bare derudad. Fuld fart frem. Pisse fedt, mand. Så vi har lige været nede for noget at spise. Få nogle grill. Og så vil vi komme tilbage på hostelet. Så er vi ude i byen igen nu her. Så ser jeg rigtig god skildesvar. Sygt lækkert. Det er det, man må leve under, når man ikke betaler mere end 400 kroner for 4 dage, ikke? Så nu tager vi ud. Vi skal se en moské nu. Måske. Vi er inde hos... en eller anden kiosk, og vi har lige gået forbi en eller anden bar, hvor det er, der er turister. Der er god fest. Vi skal til fest i morgen. Ikke i dag. Vi skal til moskéen. I dag er ankomstdagen. Vi har lige fået lidt bajer, vi vil have lidt flere, og så er det hjemme og så i seng. Så de stærkeste øl er de billigste. Hvad skal der? Det er sgu da noget, de godt kunne indføre i Danmark. Ja, det kan. Vi har også nogle skøre ting her, sikker på. Chips, cup noodles, potato chips. Skal du have en tigerøl? Hvad er det? Tiger. Lager? Det er tiger. En lager. En tiger. En god lager. Copenhagen, Danmark. De har også highboard. Fight over energy boost.
Er det ikke? Skal du ikke have, eller hvad? Nej, men jeg har allerede... Okay, så er der også den her. Jamen, All det er natural. derfor, Det er til at sove. Drink relaxer. Sovemedicin. Good night. Helps you sleep in a 100% natural way. Say goodbye to the pills and hello to the relaxation. De kører åbenbart fucking dansker-tema her nede i Singapore og vælger at gøre, at man ikke kan købe alkohol efter klokken 10. Men altså, hvor latterligt er det, at man ikke kan købe alkohol efter klokken 10? Ja. Ingen alkohol, så vi må gå ud og finde noget andet. Så er det dag 2 i Singapore. Vi har lige været nede og lege den her Arter. Ja, det er billigt i Singapore. Ja, så vi købte det helt dyre. Vi skal ud og cruise lidt. Ej, cap. Vi skal ned og have noget morgenmad. Klokken er lidt over 9. Og vi skal ned og have noget at spise og starte på dagen. Så savner vi også Klem. Ja, savner stadig Klem. Vi skal ned og se Formel 1 i dag. Vi skal ned til Formel 1 i dag. Ned og se Practice 1 og 2. Det bliver fucking fedt. Vi er på vej ned til hvad fanden hedder det? Centrum, hvor det hedder. Vi har et kæmpe prisehjul her. Det er det område, vi skal være i. Der er Formel 1 i dag. Testruns. Ja, vi skal ned til noget F1. Noget hyggeligt. Drikke nogle bajer forhåbentlig. Vi er godt imponeret over bygningerne her i Singapore. Kæmpe bygninger. Det er over pigerne. Ja. Eller jeg er i hvert fald positivt overrasket, fordi jeg har altid tænkt, Asian, det er ikke lige min kop te, men det har jeg fundet ud af, der kan faktisk godt være nogle ret finurlige, smukke unge kvinder her i den sydøstlige del af Asien. Så Jule, han har fundet sit kald. Once he's going Asian, he's never going back. jeg ved ikke, om I ved det, men her i Singapore, man må jo ikke spytte på gaden. Og i går der fik vi lidt øl, og så begyndte jeg meget hurtigt bare at begynde at spytte på gaden. Og jeg giver mig selv en losing fra nu af, hver gang jeg spytter på gaden. Ja, det er ikke så godt. Fordi at, jeg skal ikke... Jeg tror, vi slutter lige derovre til højre, bror. Så det er altså første practice session. Ja. Formel 1. Bilerne gør her. Bare fart på. Vi står live til Marshmallow. Jeg pauser lige videoen en gang for her. Imens vi står og giver den max pedal til Marshmallow-koncert i Singapore, så synes jeg lige, vi skal tage et kig på, hvad Tobias Tone eller Klem Hansen, han sidder og laver lige nu. Så er der 2 timer til, der bliver hentet. Og jeg har ligget her i 4 timer nu. Ja, vi tæller bare ned. Der er ikke så længe nu, men det er sgu egentlig fint nok. Jeg snakker dem, så kan jeg få lavet et pas, og så kan jeg komme tilbage igen. Men ja, kæft hvor er det håbløst det her. Og tilbage til koncerten. Jamen, vi står pt. Lige på dag 3 i Singapore. Vi er lige på togstationen her på vej ned til Downtown Line. Vi skal ned og besøge noget, der hedder Little India, som jeg tænker er lidt sådan noget, en mindre version af Indien. Meget mindre version. Og så skal vi også til Chinatown senere. Hvad tror du Chinatown er? Jeg tror måske det er en mindre version af China. What? Jeg tror det er Vietnam. Og så vi skal også til Formel 1 igen i dag. Der er qualifying. Det kan være, at vi ser nogle blå dæk i dag. Så fordi det regner så meget, så det kan være, det bliver spændende. Det kan være, der kommer nogle uheld. Det kan gøre det hele lidt mere spændende. Man håber det selvfølgelig ikke. Det kan godt lade være med. Og tænk, hvis folk de håber på, at du fik uheld. Som vi kan se, vi holder til venstre her. Det er lidt svært at se, men altså ja. Men når vi lige kommer ud af det her togsystem her, kommer ud for, filmer det, så kan se, hvordan det regner, så ser vi lige, når vi kommer til Little India. Så vi kommer til Little India, og ligner ikke Indien særlig meget. Og vi er omringet af indre, og så det regner åbenbart ikke her i Little India, selvom det kun lige var to stop væk. Men det ser sgu da egentlig sejt ud, det der.
men vi ved ikke rigtig lige, hvor vi skal hen. Og ja, prøv at se det der frugtmarked, der skal vi lige over. Det er bare et, der er over det hele her. Så skulle lige komme til Formel 1 igen. Der er en ret sød en nede i sådan en shop, hvor vi købte dem her. Jeg vil lige se, om vi kan komme ned og sige hej, medmindre vi går op her. Gør vi det? Det gør vi. Vi skal op her. Vi skal ned og sige hej til mamma. Vi skal have billig øl. Øl før damer. Øl før damer. Kun i dag. Men vi kører med Red Bull i dag. Vi var lige nede og købe nogle t-shirts i går, så vi er klar. Arsenal er foran 1-0 mod Tottenham. Let's go Arsenal! Og nu går vi op. Black Eyed Peas spiller lige nu på Pandang Stage, så det skal vi lige over og se, og så er der qualifying. Det her er et system. Det er fucked up, fordi at her i Singapore, der skal man jo holde til venstre, i stedet for at holde til højre, men lige nu der fatter folk ikke rigtig en skid, der fra begge steder. Men vi skal over der, og så er der qualifying klokken 9 i aften, så det skal vi over og se, og håbe på at få start, men selvfølgelig får på. God stemning, der er gang i den. Glæder os. So, we're currently going through the cities of Singapore, and we're trying to find somewhere to drink a beer. Vi er pisse, vi er rimelig, vi er fulde. Vi er ikke fulde. Vi er kraftedeme ikke fulde. Vi er ikke fulde. Vi skal mere. Så alle klubber har f***ing lang kø. Og Aske han har en Arsenal-trøje på, og det får en rigtig mange venner på i dag. Ja, jeg får bare rigtig mange venner. I'm talking to everybody. I've got a nice accent because I'm from fucking London. I'm not from London, I'm from Liverpool. I love Arsenal. I can tell you that much. Godt så. Nu er vi foran 7-Eleven. Vi har været nede og se F1. Vi har været i byen. Klokken den er 20:03 om natten selvfølgelig. Og vi har fået at vide, at vi skal gå hjem. Vi kan gå hjem. Vi har lang vej hjem, og vi har fået at vide, at det er umuligt at få en fucking taxa til Singapore, når det er, at der er Formula 1. Så der er ikke andet at gøre, end vi må gå hjem. Det tager nok et lille times tid. Vi har gået sammen med nogle lokale. Rimelig sikker på, at der var en ladyboy. Men nu må vi gå hjem. Så må vi se, hvad der sker på den tur hjem. Det er en lang vej hjem. Så må vi bare få det bedste ud af det, ikke? Because I'm not in the mood for that right now. I'm in the mood for a lady boy right now. I want to get my sock. Yes. Very good. Han har været britter hele dagen i dag. Han har connectet med alle britter, og han har... Prøv at høre ham. Yeah, you're looking at me, baby. I'm saying, yeah. Can't believe it. Can't get a beer. Can't get a blowjob. Can't get anything. Drengene har smidt trøjen. Skud til Danny. Skud til Bøber. First and foremost, fucking skud til Pommer. Pommer, han skal her noget omkring. Dog ikke Singapore, men Thailand. Og du skal være klar, fordi de der ladyboys, de er sat med sultne. Jeg lover for. De er under prøvet hele natten, eller han har, eller fuck det er. Jeg ved det ikke, altså. Fuck. Kan I se det her? Det er en monster. Ved du, hvorfor jeg drikker en monster? Ved du, hvorfor jeg drikker en Monster Pink? Hvorfor drikker jeg en monster? Fordi den er zero shit. Nej, hold nu kæft, fordi jeg kan ikke få øl. Jeg kan ikke få en fucking øl. Klokken den er ikke engang 1. Jeg ved ikke, hvad klokken er. Klokken den er 2:45. 2:45 åbenbart. Jeg kan ikke få en øl. Jeg er nødt til at drikke Monster. Men altså, det er en perle, så det er godt nok. Det går jeg over. Hej. Det er søndag. Vi skal hjem. Vi skal til Cambodia i morgen, men der er race i dag. Vi er stået lidt sent op. Klokken den er lidt i 5 om eftermiddagen. Vi var i byen i går, og vi kom lidt sent hjem, så vi fik sovet godt ud. I dag skal vi ned Flowerparken, eller Gardens by the Bay hedder det. Store træer, store buske, mange blomster. Op sådan nogle kæmpe broer, man kan gå på ud over og kigge. Skal vi ned og se inden. Og så klokken 7 spiller The Kid Laroi inde på Pandang-scenen klokken 6, ja. Og så kører de race klokken 8 til klokken 10. Yes. Så blev klokken 20:12, og vi er på vej hjem fra Formel 1-ræset. Det var
Sergio Checo Perez, der løb med sejren. Stor succes, fucking fed oplevelse. Kæmpe fyrværkerishow til sidst også, som vi så. By the way, crazy. Hamilton Road. Det gik godt for Mercedes i dag, hva'? Nej, det gør det ikke. Det gik heller ikke så godt for vores elskede K-Mac. Nej, det var Max Verstappen, men we'll take it. Red Bull vand. Det var et sindssygt race, sindssygt oplevelse. Jeg kan kun anbefale folk prøver det. Sindssyg stemning, lydende, det var sindssygt. Vi havde også bare en mega fed udsigt, så jeg tror bare, at hele selve oplevelsen gjorde det til en god oplevelse. Så nu skal vi til Kambodja i morgen. Vi skal lige lidt tidligere i Singapores lufthavn, fordi at Clem, hans kuffert står stadig inde i Singapores lufthavn, så der skal vi lige hen for ham. Og så tager vi afsted mod Cambodia, så ses vi i morgen i Singapore Changi Airport. Vi tager flyet her til Kambodja om 3 kvarters tid, men vi vil bare sige tusind tak, fordi I gør os med. Vi håber, at I nød videoen, og så smid et like og subscribe, og så ses vi i Kambodja. Forhåbentlig ses vi også på Klep. Ja, det håber vi. Jeg håber, vi sagde den. Hej.